Søren og jeg, vi skal forsøge at divertere lidt i løbet af aftenen her. Jeg kommer til at snakke et stykke tid og vise lidt slides, så anden sæt bliver Sørens, hvor der bliver revet noget vildt tråd og fortalt en masse historier. Det, jeg skal snakke om, kan i virkeligheden et eller andet sted opsummeres med et citat fra en gammel mand, Mark Twain, født 1835, en kendt ældre end mig, som sagde følgende kloge ord. Det er ikke det, du ikke ved, som får dig på glat is. Det er det, du er helt sikker på, men som bare ikke passer. Generelt, altså, så synes jeg, at i hvert fald, jeg fik rigtig meget ud af Michaels foredrag. Den helt nye verden, der blev åbnet op for mig. Jeg ved ikke, jeg har fået lidt mere af sådan en, man skal absolut aldrig nogensinde give op-agtig følelse. Men det var meget informativt, den første del med foredrag fra DMF, fordi der var... Okay, jeg vidste ikke noget af det, så det var ren bonus. Er blown away, altså det er fantastisk, den karisma, de kommer med, og fortæller om musiklivet, og hvordan man kommer videre. Hvor mange her har været på Artlab? Hvor mange ved, hvad Artlab er? Artlab er et tilbud fra DMF, som er til alle os kunstnere. Første dag, webkursus. Jeg lærer HTML, jeg lærer at forstå fuldstændig Photoshop, alt. Jeg lærte det fuldstændig. Jeg tænkte, nå, det var alligevel sandt. Næste uge, der har vi noget, der hedder mindmapping. Lærer jeg at strukturere mit liv. Hvis man har lidt mange tanker, så kan man lave sådan nogle cirkler og tegne det i nogle andre bobler. Pludselig så er der bare lidt styr på det her tossede hoved, ikke? Og så det helt revolutionerende fag, det hedder kend dine kompetencer. Hvor batikagtigt kan det blive, ikke? Og hun var sådan en lidt rustik dame, og hun var meget hippie-agtig, og så siger hun, nå, Søren, hvad er du for en? Jamen, jeg spiller guitar i noget, der hedder Kick the Kangaroo. Fedt, mand. Så skriver hun guitarist. Hvem skriver de sange? Det gør jeg faktisk. Songwriter. Hvordan producerer I det? Hvem? Jamen, demoerne, dem står jeg for. Producer. Nu kan I godt sige, nu er vi ved at være hen til det første slide, jeg kom med, ikke? Til sidst så stod der 20 ting, jeg kunne, så det ender sgu med, at jeg kan se en masse ting på den her tavle, hvor hun så siger til mig, alt det her, det kan du tjene penge på, hvis du kan holde ud og lave noget af det her for andre mennesker, uden at gå på kompromis med dit indre bål, eller din indre kreative guru, hvis I forstår, hvad jeg mener, så kan du altså lave nogle sjove penge på det her, Søren. Og jeg tænkte, det var sgu da alligevel sadens. Nå. Og så er Sørens historie er vildt spændende, synes jeg. Mange ting, man kan ikke genkende til, og som man kan se, altså, og det der med, at han er fortsat hver gang, hvor man har tænkt, hold kæft, der havde jeg fandme nok sagt, fuck det her, ikke? Så det var en spændende historie, og så en masse positive ting om branchen, som jeg i hvert fald, tror jeg, at de andre sådan, tænker særlig meget over det. Fedt. Masse inspiration. Inspiration? Jeg kan varmt anbefale at tage til sådan nogle foredrag, hvis der bliver holdt sådan noget nær dig, så gå til det, fordi at man vokser af det og udvikler sig. We'll be right back.